Jeg hedder Thomas Vestergaard, og jeg er 32 år gammel. Jeg besluttede mig for, at jeg ville læse videre til skibsfører. Uddannelsen som skibsfører den relaterer sig rigtig meget til virkeligheden. Underviserne her på Skagen Skipperskole er alle sammen tidligere skibsfører og har tidligere sejlet. Min familie de er faldet godt til heroppe. Min kone hun arbejder som fodterapeut, og mine to små piger de går i vuggestue og i børnehave heroppe. Jeg varmt anbefalede Skagen Skipperskole. Jeg havde et par kammerater, som selv anbefalede den til mig i sin tid.